Det var flot. Se mig. Jeg har fået en trampolin. Og den er rigtig god. Det er trampolin, der hopper til os. Jo! Og så kan den gå ud til tæerne. Ud til tæerne. Det gjorde ondt. Jeg troede, de tager noget vand. Den her dag glemmer jeg aldrig. Og vi tager den aldrig væk igen. Kan I vinke til hej til mormor? Ja. Vink til mormor. Hvorhenne? Fordi vi så ringer jeg til mormor og siger, at hun skal gå ind på YouTube. Far vil lægge den på YouTube.